Hvad sker der? Drengene for Ura kommer 10 minutter. Det er jo lige meget. Drengene er så ligeglade med Galle. Drenge, kom nu for helvede! Der er en fucking håndklæde! Kræftet. Drenge! Piger, der kommer om 10 minutter! Altså, hvor er det fucking håndklæde? Jeg er fuldstændig. Jeg har også sat over det, men den farve går slet ikke til tøjet, altså. Hvad fuck, mand? Du skulle have været for en halv time siden. Hvor er du henne? Vincent, det skal have været. Du har siddet fint. Hvor fuck er du, mand? Altså, kom nu. Hey, Fogh. Ja, det var jeg. Det gør ikke noget, de jakkerne på du. Så pludselig står jeg med dine sko. Hvad sker der? Vincent, ikke komme ud. Vincent, kom ud! Kom nu! Kom nu, det er ligegyldigt! Vincent, det er fuldkommen ligegyldigt. Kom nu. Vincent, det er lige meget. Vincent, vi har slet ikke tid til det her. Vi har pisse travlt. Hvad der sker? Vincent! Vincent, har engang givet lov til en Free Breezers bar? Jeg er klar, dreng. Hvad laver I her? Fuck! Hvad laver I? Du er til brand! Hvad laver I? Er det ikke en fucking fed idé? Altså, hvad siger I? Det er sgu ikke rigtig så sjovt. Men altså, har I selv nogle fucking idéer? Glem det! Jeg ved, hvad vi gør. Er I klar? Kom til Galleroga torsdag den 5. maj. Vi ses.